Vi er taget ud i byen i dag for at høre de forskellige meninger om ligestilling. Og her kommer de. Vil du præsentere dig selv? Jeg hedder Mads Feder og er 50 år gammel, og jeg er fisker. Du har jo et meget mandligt erhverv. Er der en undertone af mandsjournalisme i din omgangskreds? Nej, det synes jeg bestemt ikke, men jeg synes nok, at generelt så er fiskeri i hvert fald noget, der ligner sådan lige, at det er for hårdt for kvinder. Det vil jeg mene. Ja, det er vi nok godt enige om. Men går du så ind for ligestilling? Men altså generelt så gør jeg altså. Men der er i hvert fald flere erhverv, hvor det måske nok er for hårdt at være kvinder, så som smed og skovhugger og hvad ved jeg, deslignende. Så. Men ellers generelt så gør jeg. Det er super. Tak for det. Vil du præsentere dig selv? Ellen Iffersen, 73 pensionist. Kan du se forskel fra din ungdom til nu omkring ligestilling? Ja, meget. På hvilke punkter? Ja, da jeg i sin tid var færdig med skolen og skulle have en læreplads, jeg kunne lige så godt lade være at søge i en bank, for de tog altid de mandlige elever. Vi var mere henvist til at kunne komme i en børnehave eller et eller andet kontor. Så du kan se store forandringer? Meget stor forandring. Og jeg kan også se de store forandringer. Dengang rejste man ikke ud, når man var færdig med en uddannelse. De få, der gjorde, det var også drengene. Ja. Tak skal du have. Vil du præsentere dig selv? Ja, jeg hedder Sigurd. Jeg er 16 og går på Hedebosskolen i Skagen. Føler du, at der er ligestillingsproblemer i din hverdag? Ej, jeg synes, det er blevet rigtig meget bedre. Det er jo ikke særlig mange år siden, at vi har haft store problemer med det. Men vores samfund har virkelig udviklet sig på det punkt. Føler du, der er for stor fokus omkring ligestilling? Det kan godt være, at vi er ved at have lidt for stor fokus på det, måske skulle tage lidt af. Kvinder, de kan også gemme sig bag det her ligestilling nu, måske på grund af, at der er så stor fokus. For eksempel med direktørjobbet. Hvis der kommer en direktørstilling ledig, så kan der være 2 kandidater, en mand og en kvinde. Så tager de altid kvinden, også selvom manden måske er mere kompetent til dit job. Fordi at kvinden får dit statstilskud, fordi de vil have flere kvindelige direktører på jobbet. Så det er lige meget, om han er bedre egnet til det, de tager kvinden. Men du føler ikke, at der er nogle problemer i din hverdag omkring ligestilling? Nej, som sagt, jeg synes, vores samfund har udviklet sig rigtig godt på det punkt. Tak for det. Og her er en, der har de samme holdninger. Kom med. Vil du præsentere dig selv? Jeg hedder Therese, og jeg er 21 år gammel. Hvad er din holdning til kvindelige bestyrelsesmedlemmer? Jeg synes, det er rigtig fint, men jeg synes bare, det er åndssvagt, at de vil lave en lov om, at mindst 40% af medlemmerne skal være kvinder. Og hvis der nu ikke er 40% af kvinder, der er kompetente til at lave det arbejde inden for det fag, så synes jeg, at de kunne da lige så godt tage med, men så må man da bare håbe, at arbejdspladserne og dem, der udvælger de bestyrelsesmedlemmer, har den etik og morale, der skal til for at de også tænker, at de vil have en kvindesynspunkt på sagen. Tusind tak for det. Præsentere dig selv. Jeg hedder Morten Skinner Nielsen, 16 år studerende. Føler du, at kvinder har fået for mange rettigheder, da ligestillingskravene er blevet høje? Ja, de har fået alt for mange rettigheder. Mænd er mere kvalificeret til topjobs, og kvinder skal egentlig bare holde sig ned. Så let er det. Er du mandsjournalist? Overhovedet ikke. Tak herfra.